Skal vi gå ud og kigge på morfars fisk? Den kommer ikke ud, hunden. Den gør bare. Morfar fisk. Fiskene. De står næsten helt stille. Fiskene. De står næsten helt stille. De står snart i helt, ikke? Nej, de er meget spændende som en gang sten. Er de fine? Hej, hej. Oj, Det var godt. Det var fint. Op og stå, skat. Det er ikke varmt nok til at sidde der. Bliver du kold om numsen? Og se, hvad sidder der oven på klokken? En hest. Ding! Nu skal han til at kigge op, for nu sidder du. Ja, nej. Men det er altid fint at tage noget, som... Men det kommer ind der med en pølse. Er det Peter? Ja, det er Peter, der kommer baden ind med den lille. Der er i hvert fald ikke mere at se på. Og hun er blevet bedre til det, men vi er engang kommet til en juleaften. Ved du hvad, hun fandme ikke fået stegen ud af fryseren endnu. Nej, Hun er nødt til at... det kan jeg godt huske. Så stod du på sølvtøj, du skulle også bruge det lige inden. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, det stod hun på. Jo. Sølvtøj også lige. Hvor mange tænder har hun nu, synes du? Har hun 6? 4 for oven og 2 for neden. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Det var da ikke sådan, du røg nogle ord. Og han var ikke med. Det var han. Ja, det var godt. Det var svært sjovt. Det var ikke så længe. Så skal vi lige have et lille glas. Nobody seems to care. Yeah, nobody loves me. Nobody seems to care. You talk about bad luck and trouble. Well, you know I've had my share. All I wanna fight for my suitcase. Move it on down the line. Yeah, I wanna fight for my suitcase. Move it on down. Hunden den her Snati, og Snati er et meget almindeligt navn for hunde i Island. Det er sådan et rigtigt hundenavn. Helvede snak var Snati min, Snati vinur kære, min kære ven. Heldur ekki hringin þinn, ring. Jeg Herman længer bæri. Tror du ikke, jeg kan din ring bære på en fin måde? Ja. Lov mér nú að leikasta, lát hún sálgjörð þinni. Jeg skal seinna jafna það med jólaköku minni. Min julekage vil hun senere betale tilbage med sin julekage. Den får hun et stykke af. Fordi hun måtte låne
den her kover, Ja. ringen havde om halsen. Det er stort set det, det går ud på. Det er en sød lille historie. Ja, som det tror vi det tror. Og så melodien, jeg kan alle teksten. Jeg kunne huske melodien. La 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 la. Men hvad er teksten? Så kom ind. Nej, det var ikke der kom ind rundt om. Nej, det var det ikke. Åh, ja, ridende. Nej, det var det nemlig ikke. Hej Peter. Hej Peter. Hej Lise. Hej, Finn.